Frispark. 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 Okay. Hvordan det? David! David! Hvordan bliver det? Hvordan bliver det? Sandy, han er jo dernede og kan se den. Han mener åbenbart, det er den. Ja, kraftedeme, der er den eneste, der kan se det. Han har også en god vinkel på den. Nej, det havde han nemlig ikke. Hvad dømmer du på? Nej, han bliver holdt hele vejen. Han bliver holdt hele vejen. Det er nok det, du mener. David! You don't do stupid things, David. Igen! Igen! Nej! Hvordan kan han dømme det her? Ej, men det er da helt absurd! Ej! David! David, you just relax! Hvad er det også for nogle indlæg, mand? For direkte rødt. Tilskuere, tak for støtten til hver en af jer.